Leute. Tag. Du skal bruge en knap for at tage en, tror jeg. Kan du ikke gøre noget med hånden? Kan du ikke få en hånd til at... Nej, det går væk. Jamen, hvis du trykker på hånden... Jamen, få den der lammelygte væk igen. Eller noget. Den kan du også trykke på en knap, så går den væk. Den samme som du sender den på, hvis du bliver ved med at trykke på den, tror jeg. Eller en anden knap derovre. Jeg vil ikke tage den anden nu, så. Hvad er lige ved den? Se, du kan få hånden til at gøre sådan, du ved. Ja, jeg kan få den til at gøre sådan her. Ja, så skal du gøre det rundt om nøglen. Jeg kan ikke nå den derned. Kan du ikke nå den ned? Nej, du kan se, min hænder er helt skørt. Nå, jamen, så skal du lige rette det op. Nu ser det rigtig godt, ikke? Hvordan går det nu til? De har huset til salg, kan jeg sige. Jeg er chok. Hvorfor kan jeg ikke få den nøgle? Du skal have nøglen der, den kan man da godt tage. Ligesom du tog lommelygten eller noget. Så der, så. Help. Help. Hvor skal jeg hen? Det er hende lille pige der inde i huset der, der skal hjælpe jer. Fuck, hvor er du klar at sige det, mand? Fordi hendes mor, hun slår hende ihjel. Først gang jeg spilte det der, der blev jeg slået ihjel af hende moren der. Skal du ikke sige, hvad så bliver du slået ihjel? Paranormal activity. Hvad vil du gøre ved det så fra? Hvad? Hvad så bliver du slået ihjel? Jamen, så bliver du nok rej. Hvad skal jeg? Skid om i bussen. Bare vent til den lille pige, hun begynder at rende rundt om dig inde i rummet, inde i huset.